I Danmark kan alle huse blive brugt endnu bedre. Vi har længe levet med kulde og træk i rum, der burde blive fyldt med god energi, godt indeklima og komfort til alle. Og hvis alle huse fik gjort noget ved det, så ville Danmark også blive bedre til at bruge energi. Et sted i samme Danmark var der engang tre huse, og inde i dem boede der tre familier, som havde en masse drømme for de tre huse. Drømme, som ville forblive drømme, hvis ikke de blev opfyldt. I det første hus, en murermestervilla, var der helt utroligt fodkoldt, og moren i huset drømte om at kunne liste ud af sengen om morgenen, uden altid at fryse om tæerne. I det andet hus, et klassisk parcelhus, slap det varme vand op allerede fra morgenstunden, når teenage-datteren i huset tog sit daglige og meget lange morgenbad. Og i det tredje hus, en villa fra 50'erne, var faren godt og grundigt frustreret over de mange varmeregninger, som gjorde, at der blev mindre og mindre råd til de sjove ting. Der røg den ferie. Heldigvis fandtes der tre håndværkere. En tømrer, en murer og en VVS'er. Alle havde taget en energivejlederuddannelse, så de nu var nogen, der ikke bare var ekspert inden for deres eget fag, men også kunne fortælle, hvordan man kan spare på energien i hele huset, samtidig med, at man får et endnu bedre hus at bo i. Problemet var bare, at familierne ikke vidste, at de fandtes. Hvor finder vi den rigtige håndværker? Hvad hvis arbejdet trækker ud? Kan jeg så ikke komme i bad i flere dage? Hvor længe kan vi blive boende her? Og får vi pengene tilbage, når vi skal sælge huset? Den første energivejleder. Han havde en vision om at efterisolere og tætne et hus, så det var fuldstændig frit for varmespild. Den anden energivejleder var uddannet VVS'er. Han havde en vision om at lave solenergi i et hus, så det blev selvforsynende med varmt vand. Den tredje energivejleder var uddannet murer. Han havde en vision om at samarbejde med andre håndværkere om at skabe det perfekt energibesparende hus. Tænk engang, hvilke drømmeløsninger der kunne opstå, hvis bare de tre familier i de tre huse mødte de tre energivejledere. På godenergi.dk vil de tre familier blive bragt sammen med de tre energivejledere. I fællesskab finder de nogle gode løsninger på bedre huse, der anvender mindre energi.